Så vågner hun lige og kigger. Jamen, hvad er det, far? Jamen, det er ingenting. Det er altså sådan, at I kan undgå, at din hund begynder at jagte ting. Jeg gider jo heller ikke, at hun på den lange bane jagter blade, eller cykler, eller biler, eller alle mulige andre ting. Så allerede nu, så er vi ved at etablere noget, der er et bevægelse. Det har altså ikke noget med dig at gøre. Du skal ikke jagte. Og så simpelt er det. Hvis vi gør det rigtigt fra starten af, så behøver du ikke at pille alle de der dårlige ting ud, for de dårlige ting kommer ikke. Helt simpelt. Så det er det. Og nogen lagt sig til godnat igen, ikke? Så husk nu at få det trænet allerede den første uge, og gå op og blive ved med det, ikke? Så god træning til jer.